Astrid. Prøv lige at kigge op. Hej, min pige. Hej. Hej, kan du smile til kamera? Nå, lille pus. Er det en tung hoved, du har, var? Ja, hvor er det godt med en prinsesse. Hej. Kan det se agu? Agu. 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 Hvor er du dygtig, min pige. Hvor er du god til at holde hovedet. Ja, hvor er du god. Ja, du er så god, du er. Ja. Ja, du er rigtig god. Ja. Ja, du er så dygtig. Du er så dygtig, min pige. Ja. Ja. Den var så tung, den hoved var. Den var så tung. Ja. Det er okay at hvile sig, ja.